har faktisk et hoved her, der virkelig har fået en ordentlig skralde. I kan se her, den er helt lys. Og det her, det er simpelthen ned igennem flok og det hele. Det er ind til grundmateriale, som er plastik. Det man så gør her, når vi skal lappe det her, fordi det er en lille smule anderledes end det her, der skal vi jo faktisk lappe det med det lysebrune, det der hedder faktisk goose gray. Det skal vi lappe det med her, fordi så skal vi male med noget mørkebrun ovenpå. Så det jeg gør, det er, at jeg tager den, der hedder desert. Det er den bedste farve at arbejde med det. Og der igen putter jeg noget maling ned i her. Så er der lige en lille smule, der sejler rundt. Så har jeg min goose gray materiale klar her. Så tager jeg min maling. Dupper det på her. Så der ligger lidt vådt. Så er der en der. Så tager jeg min goose gray. Drysser ned over. Trykker lidt ind i malingen. Sådan. Det her skal man så lade tørre en times tid. Når det så er tørt, så kan man arbejde videre med det. Som I kan se, flokmaterialet ligger altså inde i malingen nu her. Og som sagt, nu er malingen altså våd. Der er en lille klat der. Nu snupper vi med sanden også lige. Så tager vi igen noget af det her desert. Lige klasker det lidt på der. Putter ens goose gray materiale ned på. Og det jeg plejer at gøre for at spare på det, det er at hælde det overskydende ned igen. Man kan også drysse det ned i et stykke papir. Simpelthen folde papiret og drysse det ned i sin pose igen. Så man ikke løber for hurtigt tør for det her, fordi der er ikke ret meget, der skal bruges til det. Resten har man til en anden god gang. Det her det tørrer sig, og I kan se, det er fuldt flokket nu. Nu går vi lidt hurtigt igennem det. Vi kan ikke lade malingen tørre nedover. Men vi tager så igen det, der hedder mud brown. Og så tager vi vores gåsehoved. Og så lige så forsigtigt dusser vi det lidt med den, der hedder mud brown. Sådan. Og så kan I se, så har den fået, den har stadigvæk den her sådan ret lyst hoved, som gråsen har. Men hernede ved halsen, hvor den er noget mørkere, der har vi så lappet det, og det er fuldt i flokket. Plus den har fået den lidt mørkebrune farve igen. Husk på, det var det, der hedder goose gray. Det er så grundfarven. Det er en slags grålig lysebrun farve. Og det passer rigtig, rigtig godt til den lyse farve, som er hernede. Men det skal så have sin brune farve ovenpå igen. Så tager vi den her. Og endelig ikke for meget. Jeg har sagt det flere gange. Endelig ikke for meget, men dusche det bare lige så forsigtigt på. Så man kan se, at det tager altså farve. Man kan godt give den et par lag. Sådan der. Man må ikke oversprøjte det, fordi det der sker, hvis man oversprøjter med sin maling, så sker det, at flokken bliver simpelthen mættet af malingen. Og så kunne man egentlig lige så godt have malet sin fugl med sprøjtmaling, uden at den var flokket. Så derfor, pointet i det her, det er, at man har sin flokket materiale, eller sin flokket fugl, flokmaterialet sidder på fuglen, og så duscher man lige så forsigtigt med den brune maling. Det skal kun indfarve det, imens den stadigvæk har sin matte udseende på grund af flokmaterialet. Så I kan se her, flot, flot. Ikke nogen grimme skravninger mere. Det er fuldt i flokket. Klar til næste sæson. I se, den har faktisk af den her en lille bitte smule slidt. Nu har jeg ikke klistermærkerne, men så snyder jeg lidt. Jeg gør faktisk lige det, jeg sætter fingrene på her, og så skærer med lidt af. Det gør, at mine fingre selvfølgelig bliver lidt tilmalet, men pyt vær med det. Så tager jeg min, jeg skal lige se, det er mud brown. Og så får den lige lidt ovenpå her, ud i kinderne. Så er den der. Så ligner det bare en halv million igen, og jeg fik ikke engang maling på øjnene, og heller ikke på næbet. Så sådan gør man. I kan se, flot, flot, flot farve, rigtig grågåse farve. Det der sker, når man ikke laver det på den her måde, det er, så må man bruge en mørkebrun flok til at fremstille hovederne med. Og den går bare ikke, når det grågæs. For hvis det hele er mørkebrun flok, så er det alt for meget som en sædgås eller en kortnæbbet gås. Det vi gerne vil have frem med det lyse og den her lidt mørkebrun dusning, det er grågåsefarven. Så det her kommer til at ligne rigtig grågås, og det er super vigtigt,
når det er grågæst, vi skal jage, at det ser så ægte ud som muligt. Nu se, de har ligesom fået lidt mulighed for at tørre, og nu holder jeg den lige hen mod jer, så I kan se. Det ser bare super godt ud. Så sådan kan man gøre. Og det er ikke så svært. Så god fornøjelse med det. Og de her materialer kan man jo altså købe hos os. Man kan både købe alt flokkingmaterialet. Man kan købe malingen, sådan så man kan reparere sine flokkede fugle, så at de bliver ved med at være lige så smukke, som da de blev fremstillet i sin tid. Så god fornøjelse med det. Og hvis der er nogle problemer, ja, så ring til os. Tal med os om det. Få nogle råd over telefonen, eller se vores små fyldsekvenser inde på vores hjemmeside under vejledninger. God fornøjelse.